Jeg vil så fortælle om emnet integralregning. Og som opstart så vil jeg fortælle om stamfunktionerne og integration, som ligesom er nogle af hovedbegreberne inden for integralregningen. En stamfunktion, det er det, man finder, når man integrerer en almindelig funktion, altså en lille fx, så bliver det en stor fx, som er den måde, vi noterer vores stamfunktion på. Stamfunktioner, det er egentlig det modsatte af at differentiere. Så derfor har vi en regel, der hedder, at stamfunktionen differentieret, det giver den originale funktion, der er en stor mærke af x, er lige med en lille fx. Og der er så nogle regler for, hvordan man integrerer sådan en funktion. Så det vil jeg prøve at lave her som et eksempel. Jeg har min funktion opskrevet. Lille fx er x i anden plus 5x i fjerde plus 2x minus 7. Den måde man så skriver sin integration på, det er at starte med stor fx. Det er så lige med, og så skal man have sit integrationstegn ind, som minus en stor s. Og så er det, man kan begynde at kigge på de enkelte led. Man har nogle regneregler herover for hvordan man oversætter dem. X i anden, den har vi her. Den vil blive en tredjedel x i tredje. Man lægger altså en til potensen, og så har den under brøkstregen på den anden side. Næste hedder 5x i fjerde. Der beholder vi 5. En x i fjerde, det kommer så til at hedde en femtedel x i femte stedet for. Og vi fortsætter så bare med plus 2x plus 2. Det bliver der. Og det kommer så til at hedde en halv x i anden. Og så er det sidste led, det hedder bare minus 7. Og der sætter vi så en x på i stedet for, eller hvis man ser i modsætning til differentiering, hvor man så vil fjerne x. Den kommer simpelthen til at hedde minus 7x. Men så vil man så afslutte det med at skrive dx, nu bliver jeg nødt til at skrive det her. Men det kan så skrives på en lidt pænere måde, man kan rykke lidt af det samme, så gør jeg lige hurtigt her sidst for at få lidt orden på sagerne. En tredjedel x, det kan ikke hedde andet. Ja. Men 5 femtedele x i femte, det må bare være en x i femte, altså 5 gange en femtedel. Den kommer til at plus x i femte. Og 2 halve x i anden, det kan man så også bare til at hedde x i anden. Og så den sidste her, minus 7, den kan vi så ikke omskrive til minus 7x. Og så det er så en løsning, men som vi ved fra differentialet, så når vi differentierer, så fjerner vi alle konstanter, som der ikke på nogen måde har en x-værdi knyttet til sig. Og den vil vi jo så ikke se, når vi regner den anden vej. Så derfor så lige for at sikre sig, så smider man egentlig, hvis man vil have alle løsninger, en pluskurve, altså plus konstant. Og så har vi alle løsninger. Ja, så skal vi så videre med næste del af integralregningen. Tidligere, når vi har integreret grafer, så har det været det, man kalder ubestemt integrale, altså man har bare behandlet en graf fra datasystemet uden nogen egentlig grænse på, så man bare sådan, som det ligger. Men det vi så vil gøre med det her bestemte integrale, det er, at vi vil sætte nogle grænseværdier på grafen. Det vil sådan lige prøve, så vi har grænseværdier a, b og a6, det er 8, og vi har grafen, så det var minus x 16, det siger her, her, her. Og det vi så kan gøre med det her bestemte integral, det er, at vi kan finde frem til arealet af det stykke, der ligger her, altså det er begrænset af graf og graf, funktion, og x-aksen samt de to grænseværdier. Før vi så går i gang med det, så starter vi med at finde stamfunktionen til vores funktion, hvor det er x, er samlet fra
regler, som vi bruger før. Og minus x, det bliver så til minus lx anden, og 16, det bliver 16x. Så, når nu jeg har en stamfunktion, så gør man det for at finde L, at man skal inddrage sine grænseværdier b og a i stamfunktionen, altså tage stamfunktionen til hver af grænseværdierne, og så trække stamfunktionen for b fra stamfunktionen for a, som altså får differencen mellem de her to stamfunktioner. Og det gør man så her. Så er det ved at indsætte 8 og minus halv gange 8 egentlig, og husk at tage det i anden. Plus 16 gange 8. Og det trækker vi så anden, hvor vi indsætter vores a minus 6 i anden, og plusser i 16. Og når det så står sådan her, så er der jo ikke nogen mulighed tilbage, så der er det egentlig bare at regne ud. Det ser lidt mere overskueligt ud. Det her samlet, det er minus 30. Det her samlet, det er 120. Minus 30. Hvor vi har det her led 18. Plus det her led, så giver 36. Og så er det så egentlig bare løst det, som det står her. Og der får vi så et areal, der hedder 18. Det er så et eksempel, hvor vi bruger integralet til nogle lidt mere praktiske opgaver. Ja, så vil jeg lige fortælle om tredje og sidste af mine afsnit i integralregning. Og jeg vil snakke lidt om integration med substitution. Og det er en alternativ måde at finde frem til en stamfunktion på. Hvis vi nu har en funktion som den her, som vi skal finde stamfunktionen til, 4x minus 7 i 6. Altså det ville vi godt kunne gøre med de metoder, jeg brugte tidligere. Men der vil man skulle ind og finde stamfunktionen for hver eneste led, og den står jo i 6, så der bliver rigtig mange led. Det bliver lidt sådan, det bliver lidt meget arbejde. Så i stedet for, der vil vi så finde nogle tal til at erstatte dem her, og ja, der er navnet substituere. Først vi gør, det er, at vi tager ledet her inden for parenteserne, og omskriver det til en u-værdi. Ja. Vi sætter det til at være u, altså u den vil være lige med 4x minus 7. Så det er ligesom det her led, der er blevet taget sig af. Men der er jo stadig dx-led tilbage, som der ligesom skal have en værdi og substitueres med. Så der følger man en lille regneregel. Vi finder frem til differentialkvotienten, og den kan opskrives sådan her. du over dx. Og i vores tilfælde, så vil det være differentialkvotienten, så vil jeg når vi differentierer den her nu, skal vi huske det differentiale, der ikke er integral. Så 7 det bliver helt væk, og 4x det bliver til 4, så vi får simpelthen en differentialkvotient, der bare hedder 4. Og her der kan vi så omskrive den igen, og så få vores dx, som vi ledte efter. Lidt ledet her. dx, det bliver så til, når vi flytter rundt, en fjerdedel af du. Så har vi altså vores substitutionsværdier u og dx. Det vi så simpelthen gør, det er, at vi skal have, der kan vi så opstille en stamfunktion ud fra den her, en som vi vil kalde f af u her,
det her inde i det simpelthen, det er jo blevet erstattet af U. Og den kommer så til at hedde noget retningen af, nu skal vi have parentesen. Nej, det er faktisk ikke nødvendigt nu. Hvad nu er. Vi ved, at potensen den bliver 6, og alt det her inde i det er erstattet af U. Den kommer til at hedde U i 6. gange vores dx. Gange tegnet imellem, som vi kan se. Og dx, den blev vi enige om var en fjerdedel af du. Den kan vi så omskrive igen. Den er også lige med en fjerdedel af den her, som vi kalder u, den er på u i 6 plus 1 over 6 plus 1. Nu skal I huske, de skal ganges. Glemmer det. Og så skal vi så huske, fordi nu er vi jo gået over i til der igen, så der skal vi huske at have kode med, og ligesom helt det der, så for alle løsningerne med. Den her, den ordner vi så lige sådan, at den står lidt pænere, så den kommer til at hedde, den her, det her under det vil blive 7, så gange med 4, den kommer til at hedde 1/28 del af u, som nu har plus 1 til koefficienten, 1/7 stedet plus k. Men den stamfunktion, som vi har her, det er jo vores fu, men opgaven den gik jo egentlig ud på at finde en fx. Så her der skal vi egentlig gå tilbage. Nu har vi ligesom nogle værdier her, og så skal vi egentlig bare sætte vores du erstattet, så 4x minus 7 ind for u's plads. Så det kommer til at hedde sådan her. Husk igen, det er stedet ophævet i 7. Og vi skal stadigvæk lige have vores k med, for at have alle løsninger med. Så det kræver stadig nogle mellemregninger, men man slipper på det slavearbejde, som man her, hvis man skulle gøre det ligesom på helt almindelig konventionel som. Så det var det for integralregning.